Hey YouTube, iFirst.dk her. I dag spiller vi Black Ops 2 multiplayer i Raid, og jeg bruger en ballista med, en ballistic CPU, ja, og ja, jeg vil bare spille og så se hvordan det går. Jeg håber selvfølgelig det kommer til at gå godt. Jeg har ikke så meget at sige andet end jeg har fået en ny intro og sådan noget, som jeg vil lægge ind på den her video, når jeg har lavet den. Så ja. Mad bra. Okay, lige meget. Vi spiller også, hvis jeg ikke fik sagt, så spiller vi bare normalt Team Deathmatch. Yep. Og jeg kan nok stadig komme et spil. Men ja. Heller ikke det værste. What fake I'm fit shot. Fuck you, mate. Whoa. Nå, fik jeg med den der stunt, ikke? Tæt på. Jeg må altså virkelig undskylde, jeg ikke siger så meget lige nu, men jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal sige. En ny intro, som jeg har sagt før. Jeg synes, den er rigtig fed selv. Og jeg glæder mig virkelig meget til at vise den. Så ja. Mand. What, man? Damn, son. Jeg har kun 7 kills, mand. Ej, nej. Nu er vi også ved at tabe. På grund af mig. Bag rundt af mig. Okay, jeg tager sgu bare maskinvær nu her. For vi skal vinde det her lort, mand.
Ah, man. Kom nu. Jeg vil ikke tabe, man. Jeg vil ikke tabe, kom nu. Kom nu. Jeg har kun 13 kills, mand. Ej, det mener du ikke vel? Ej, nej. Ej, nå. Jeg lægger den sgu stadig ud, selvom vi taber det her. Desværre, men... Det skulle da til at flække over, mand. Kom nu, venner. Nej, mand. Nej, mand. Nå, men ja. Og så bliver last kill. Okay, det gider jeg ikke filme. Vi ses, dreng. Ses næste gang. Hej.